Diego gør det så godt selv. Vi tror på Heidi! Og så Heidi! Heidi! Men de er deroppe. Og så Heidi! Og så Heidi! Hold i den der! Ja, Heidi! Og det er Victor! Og så Heidi! Ja, nu ved du, hvordan vi her det, ikke? Ja, det er ikke sjovt. Kom så, Heidi! Nej, du må ikke holde det! Heidi! Nej, det må man ikke! Stop! Du må ikke holde i den der! Det er det, du... Hallo, Heidi! Du må ikke holde i den. Nej, det sagde han, at man ikke må det. Farligt. Man tør godt holde, hvis man må holde det her. Nej, du skal holde helt nede. Der, ja, der. Er du seriøst? Ja. Holy. Det er jo det, der er det svært. Det tror jeg er det sværeste. Altså, jeg vil sagtens gøre det. Jeg vil også gerne holde længere op, hvis du Ja, så jeg vil ikke kunne... Jeg vil ikke... Det er ikke grund til, jeg tror, jeg kan det. For jeg er ikke bange for højde. Men det er bare sådan... Når det er, du ved, at sådan, hvis du holder her, så føler du slet ikke, at du holder. Så Heidi! Byt rollemodel! Det må du ikke! Du må ikke! Det må man ikke! Ja, kom så! Så satan! Ja! Så sej. Ja! Mega cool!